Nothing seller. Yeah, aye, maar ik vind... Aye, maar ik moet het niet zingen. En dan Lorde. Så dejlige smukke op i et leksikon, så finder du ingen andre end Anne Arson. Drop dine planer og hold et YouTube-marathon. Du kigger nu på Anne Arson. Nå ja, okay, Pinky og Brain. Ja. Ej, det var fucking fedt også. Ej, det var seriøst. Mimi, Nå ja. Det så jeg ikke så meget, men jeg godt huske det. Den var konge, men seriøst, filmen The Mask, den er altså også god, men den er, jeg kan godt huske, det er fedt. Det var fedt. Johnny Bravo! Ej, ja. Sexet! Åh, god kylling! Kylling! Nå ja. Ej, det så jeg ikke så meget. Det var ikke. Jeg så det der hele tiden, hver evig eneste morgen, inden jeg tog i skole. Jeg kom altid for sent i skole, jeg skulle se det der. Jeg har kuldevis med mig hele kroppen. Det så jeg ikke rigtigt. Ja, den der familie. Jetson. Den så jeg lidt, men jeg så mere den anden familie. Ja, det jeg godt huske. Ja, den, hvad det hedder? Flintstones for helvede. Ej, de burde seriøst lave en helt ny kanal i Danmark, kun med alle de her gamle ting. Der vil være så mange, der så med. Det er jeg 100% sikker på. Prøv lige at lave en afstemning deroppe. Vil I ikke også se med, hvis det var alt det der blev sendt igen? Det er fucking konge. Åh, jeg begynder hele græde. Åh ja. Ja, det så jeg ikke. Jeg har godt set det, men jeg har ikke set. She sends 5 magic rings to 5 special young people, Quark, from Africa, with the power of Earth.
konservativt. Gør jeg til. Ingenting kan stoppe Kim Possible. Ja, det var så godt. Jeg elskede at se det her. Ej. Jeg elsker det her. Det her var min yndlings. Det her var det bedste. Jeg begyndte, jeg har tår i øjnene. Nå, det er på engelsk. Nå ja. Ej. Ej. Fuck, jeg har ikke haft noget liv. Det var trist og før. Ej, det var fedt. Åh, oh, ja, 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 det kender vi jo godt. Hallo. Du er min ven. Ja, kan I huske det? Det er ja, vi danser det hjemme, og solen så de stikker. Ellers for smænd nu mere, hvis de det er der højeste hus. Det er bjørnen i det blå hus. Nej, kender jeg ikke desværre. You hit the best of all worlds. Chill it up, take it slow. Mix it all together. If you know that it's the best of all worlds. Cute. Ej, jeg elskede det. Jeg kan ikke sange det. Men det var god. Det er det bedste nogensinde i hele livet, hvis I godt det. Ej, jeg synes det er så fedt. Jeg elsker det her. Jeg elsker de her videoer. Gør I ikke det? Fordi der var så mange minder, og det var så hyggeligt. Og det er den rigtige intro, sgu da. Yeah. Alle dyr. Et super sjældent jungle dyr. Men folk vil altid være med ham. Ej, jeg elskede det. Det er altid sammen. Det er en gas superheld med sushi svinget. Bum bum, kommer nu. Det er
dårligt, når jeg hørte det. Gud, ej ja, det var fedt. Her i Frakleland. Hey. Nu ringer klokken. Vi er på vennernes bar. Se dig fra. Wait, what? Og Lola vinker til dig. Bare han vinker. Bare han vinker. Ja, vi kan. Farte med rumle og tumle og sådan hver vinde er med på sjov. Ja! Kan du ikke skrive det ned, hvis jeg har glemt nogen? Fordi at, så kan jeg måske have med dem, jeg har glemt i en anden en, og reagere til dem. Det kunne være lidt fedt. Det var simpelthen alt, hvad jeg havde for jer i den her video. Jeg håber mega meget, at I kunne lide den. Det kunne jeg. Jeg synes, det her er det fedeste i hele verdenen. Og så håber jeg, at vi ses igen i min næste video. Ha' det pisse fedt og amazing.